I dag stiller vi to store teorier op mod hinanden for at forstå globale konflikter. Realisme og idealisme. Verden kan virke kaotisk, men to teorier har i overvis givet hver deres bud på en forklaring. I det ene hjørne har vi realismen, en verden af ren magt, og i det andet idealismen, en verden af håb. Lad os starte med det helt grundlæggende. Den internationale arena er rent anarki. Der er ingen verdensregering, intet globalt politi. Hver stat må klare sig selv, og magt er alt. Det betyder, at stater, ikke idealer, er det eneste, der tæller. Konflikt lurer altid lige om hjørnet. Det skaber et sikkerhedsdilemma. En stats forsvar er en andens trussel. Resultatet? Et farligt våbenkapløb. Hør nu her. Min modstander tager helt fejl. Anarki er ikke en endestation. Det er et startpunkt. Vi tror på fremskridt. Samarbejde er simpelthen mere rationelt end konflikt, og internationale regler har en betydning. Vi ser en klar udvikling fra anarki til et ægte sikkerhedsfællesskab. Se bare på EU eller Norden. Og hvad driver det? Jo, gensidig afhængighed, demokrati og respekt for loven. Det gør krig irrationel. Okay, lad os gøre det konkret. Hvad siger teorierne om Ukrainekrigen? Først, realisten. Se herfra er Ruslands handlinger helt forudsigelige. En stormagt gør, hvad der skal til for at sikre sig. Og hvad siger idealisten så? For hende er det en katastrofe, ikke en naturlov. Det her er jo et klokkeklart brud på international lov. Rusland møder isolation og økonomisk nedtur. Så meget for magtpolitik. Kontrasten er slående. For realisten er det uundgåelig magtpolitik. For idealisten et tragisk kollaps af systemet. Så vi har altså to helt forskellige briller at se verden med, og ingen af dem har hele sandheden. Så spørgsmålet er, hvilken teori giver mest mening for dig? Hvordan ser du verden?